stykker, der skal lige så. Det er noget med Guinness, hvad nu det hedder. Guinness rekord. Jeg tror hun har fejl som det. Nej, jeg har aldrig haft en strikkepind. Hvad så, Preben? Så! Det er også helt mærkeligt. Hvad vil du sige så? Jeg vil sige, det her det er fantastisk måde. Jeg ved, der kan godt ske være en enkelt fejl i den, men Første pind, Preben. første pind, ja. Ja. Byens førende borgmester. Ja, det er sgu godt, det der. Ja, ja. Nu skal vi fandme have en pause. Ja. Det har du også fortjent. Skål. Eva, hun kan lige strikke med mig for det her. Eva, du skal lige. Det er sjovt. Ja. Hvis du er den der blev først op, skulle give bajer, vidste du? Så bliver det da lige afleveret til skolen.